Simon Bremer, anfører for AB. Hvordan har truppen haft det, efter vi desværre rykkede ned i sidste sæson? Jamen, jeg synes, nedrykningen tog lidt hårdere på folk, end hvad vi lige havde gået og regnet med. Vi havde jo, hvis vi skal kigge lidt tilbage, så havde vi snuset lidt til døden i noget tid. Men så fik vi lov til at lige kunne smage lidt på overlevelsen inden den sidste kamp i Aarhus. Så der må jeg sige, at der tog lidt hårdere, end jeg havde regnet med. Men så har vi heldigvis haft en ferie til at fordøje det lidt i, og jeg tror, at og jeg kan i hvert fald mærke her i dag, at folk vender tilbage med humøret i højsædet, og vi er klar til at gå en spændende sæson med. Nu siger du selvfølgelig selv, at I selvfølgelig skal gå og arbejde lidt med det hen over ferien her. Hvordan arbejder jeg så med det i dagligdagen, når I nu er på træningsbanen? Vi er jo ved at gøre nogle af de ting, som vi skal arbejde mod i de kampe, der kommer her i efteråret. Men det er sådan noget med, at vi skal være bestemte inde på banen. Nu kommer vi alle andre lige til at spille mod som ikke er lige så gode spillere. Ikke for klein nogen, men sådan er verden jo. Og så skal vi arbejde på vores pres og arbejde på at være dygtige, når vi har bold. Det glæder jeg mig meget til.